Hej, mit navn er Christine Buus Johansen. Jeg er uddannelsesleder på pædagoguddannelsen i IKAST. Jeg vil gerne benytte den her lejlighed til at sige jer alle sammen tusind tak for et godt år. Det har været et år fyldt med masser af spændende studieaktiviteter og fyldt med arrangementer i samarbejde med praksis og kommuner og frivillige. Underviserne i IKAST har simpelthen også gjort det fremragende. Flere af dem har skrevet en række gode artikler, der er kommet ud rundt omkring og har lavet videooptagelser om deres FoU-projekter, som jeg håber mange af jer har set. Det har været et utroligt dejligt år. Jeg vil gerne ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Vi ses i 2018.